så bliver det den 24. december, og vi vil gerne ønske jer en rigtig, rigtig glædelig jul. Jeg går ud fra, at du har super travlt med at forberede julemiddag og julehygge med familien og med vennerne, så derfor så er der ikke nogen hæklet julekalender på programmet i dag. Men i stedet for, så har du muligheden for at vinde det her super lækre hæklenålesæt fra Nitbro. Og det du skal gøre, det er, at du skal tage et billede af dine tre hæklede julefigurer og lægge det i kommentaren her under den her video. Eller også, så skal du tage et billede af det og lægge det på Instagram og bruge hashtagget MayflowerJul. Det var alt fra Mayflowers hæklede julekalender. Jeg håber, at du har synes, det har været super, super sjovt at være med. Og jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at du har deltaget. Og så vil vi her fra Mayflower bare ønske dig en rigtig, rigtig dejlig jul og et godt nytår.